Velkommen til. I dag skal vi tale om bøffer. Jeg har lavet en lille bøfguide til alle jer derude, som måske ikke lige ved, hvad man skal bruge de forskellige udskæringer til, eller måske slet ikke kender de lidt nye udskæringer. Det vi skal starte med, det er oksehøjrebet. Oksehøjrebet, det er det de fleste kender som enten ribeye eller entrecôte eller helt afpudset oksefilet. Nogle andre udskæringer, der også sidder på højrebet, det er for eksempel côte de bœuf. Det er faktisk ribeye-stykket med ben, hvor man tager og skærer det ud med et ben på hver. Så man har det her lidt show, når man skal skære det ud inde ved bordet som en lille steg. Så er der også oksekoteletter, som faktisk er entrecôte-stykket med ben. Og benet det gør, at det giver noget smag til kødet, og det vil også være mere saftigt inde ved benene. I forlængelse af højrebet, der sidder T-bone-stykket, hvor man har mørbrand på den ene side og højrebet på den anden. T-bone-stykket, det kan man skære efter ønske, altså efter størrelse. Og hvis man skærer det med et led på hvert ben, så får man det, der hedder en porterhouse, hvor der typisk er til 3-4 mennesker, alt efter hvor meget man spiser. Man kan også gøre det, man lader mørbranden sidde på, og får det som et helt stykke. Mørbrand, det er jo klart det møreste stykke kød, men der vil ikke være lige så meget smag i det, som der vil være i højrebet. Og det kan man se ved den marmorering, der også er i kødet på højrebet her. Det er det, der vil give den gode smag til kødet. Det vigtige er, når man snakker højreb, at det er krogmodnet. Krogmodnet, det betyder, at vandet vil fordampe mere, og smagen vil træde mere frem. Jo længere det hænger, jo mere smag vil det have. Man kan sige, at det bliver ikke mere mørt efter 14 dage, men det kan smage meget, meget mere, jo længere det hænger. Udover højrebet er der selvfølgelig også nogle lidt sjove udskæringer, som jeg tror, at det ikke er alle, der kender. Dem har jeg gjort klar, så dem finder jeg lige til jer. Og her er der 3 vanvittigt gode udskæringer, som hver for sig er noget helt specielt. Til at starte med har vi noget, der hedder nyretapper. Det er et stykke kød, som sidder omkring nyrerne, men faktisk ikke har noget med nyrerne at gøre. Det er et stykke kød, som smager af sindssygt meget, har en lidt grovere tekstur, men er super mørt. Det er sådan lidt nogle ukurante stykker, hvor der normalt går en scene ind igennem. Den fjerner vi selvfølgelig, så man får det helt reelle stykke kød. Det skal prøves, hvis man er bøf-fan. Det næste, jeg viser, det er noget, der hedder flap meat. Det er et stykke kød, der minder lidt om flankestik i formen, men det er meget mere mørt og meget mere smagsfuldt. I kan også se på marmoreringen her i kødet. Den smag, der er i, den vil være helt fantastisk. Og det er lidt løsere i kødet, det er så mørt. Det sidste stykke kød, jeg vil vise dig, det er noget, der hedder top blade. Det er faktisk noget amerikansk okseborg, hvor borg det er normalt noget, der skal have lang tid at braseres eller i ovnen, hvor det skal blive helt fuldstændig mørt. Men lige den her udskæring, fuldstændig afpudset for sener og hænder, når man steger rosa ligesom en bøf. Den har sådan en rigtig fin tekstur og en fuldstændig lækker smag. Det kan klart anbefales at prøve sådan noget her også. Et lille trick generelt for alt rødt kød, om det er bøffer eller stege, det er, at man gerne må tage det ud af køleskabet sådan en times tid inden, og så krydre det med groft salt der. Det gør, at saltet fremhæver smagen af kødet, når det får lov til at trække ind. Og fordelen ved, at man tager det ud af køleskabet så lang tid før, det er, at når man skal bruge kødet af, så får man meget bedre den her rigtig gode stegeskorp, som giver noget rigtig god smag. Med hensyn til stegetider, så kommer det selvfølgelig lidt an på både tykkelsen og størrelsen på udskæringen. Men det kan vi altid snakke om, når I kommer herned i butikken. Vi glæder os til at se jer. Velbekomme.